Rygestop. Tillykke. Du har taget en meget vigtig beslutning. Du har besluttet at blive en ikke-ryger. Der er en del af jer, der altid har ønsket at gøre dette. Det er det, der gør dagen i dag meget speciel. Så du er godt til rette i stolen. Eller på sofaen. Tag en tæppe over dig, en pude i nakken, så du sidder rigtig dejligt og bekvemt. Tag 3 dybe vejrtrækninger, og de skal gå helt ned i maven. Og luk dine øjne, og bare mærk, hvordan du slapper af i hele kroppen. Bare lad hele kroppen slappe rigtig godt af. Du har nu besluttet at lytte til din krop, og din krop vil have dig til at holde op med at ryge. Din krop har altid hadet det. Rygningen har skadet dig, og det har gjort ondt i din krop. Du gør nu noget meget godt for dig selv. Hvis nikotinen, der var vanedannende, så vil du blive afhængig af nikotinplaster eller nikotintyggegummiet. Hvis nikotin var vanedannende, ville nogen være kommet til mig og fået hypnose til at afslutte tyggegummiet eller plasteret. Det er der aldrig sket, og det vil nok sandsynligvis aldrig komme til at ske. Så hvorfor bliver folk ved med at ryge? Det er en vane. Men hvad er en vane? En vane er, når du automatisk tænker på at gøre noget. En vane er simpelthen at reagere på en tanke, som du ikke behøver at gøre mere. Du er fri for at ryge. Du ved nu, at rygevanen bare er en tanke. Dine tanker har ingen magt over dig. Du har tænkt dig at gøre tusindvis af ting, og derefter simpelthen besluttet ikke at gøre det. Du har også tænkt på at købe noget, og derefter besluttet, at pengene de vil være bedre brugt på noget andet. Det gælder også for cigaretter. Dine penge er altid bedre brugt på noget andet. Faktisk er der altid noget bedre at gøre end at ryge. Nikotinen i cigaretter er ikke vanedannende, men det er en gift. Selv et fingerbølfuld ville være nok til at dræbe en hest. Heldigvis er der kun en lille mængde gift i hver cigaret. Men det er der, og det har den her tendens til at bygge op i din krop, indtil din krop bliver påvirket af det, og du bliver syg. Nogle gange er det en alvorlig sygdom som kræft, hjertesygdomme. Det kan være hoste, bronkitis, men du har besluttet, at det kommer ikke til at ske. Du har besluttet at blive en ikke-ryger, at give slip på alle de tanker og bekymringer, sygdomme, der er forbundet med cigaretter. Du bliver fri, så alle tankerne forsvinder bare til ingenting. Du har nu kontrollen. Du vil ikke længere tillade dig selv at blive syg eller genere dig i mane. Giv slip. Og tag en dyb indånding. Men hvordan kom den tanke derhen? Du gik ikke bare rundt en dag, og ideen dukkede op i dit hoved fra ingen steder. Du fik ideen et eller andet sted fra. Du har sikkert set en anden ryge, og fordi de gjorde det, tænkte du på en eller anden måde, at det kunne være en god idé at gøre det. Men hvor fik de ideen fra? Alle ryger af en grund. Det blev solgt til dem. Og det startede for længe siden, da Amerika gik ind i 2. verdenskrig. Der solgte alle ideen,
at selv regeringen købte dem for at give dem til deres modige mænd og kvinder, der kæmpede en krig. De fleste af disse mennesker kom tilbage med rygevanen. Disse mennesker blev vores forældre og mennesker, som vi så op til. De var rollemodeller. Og fordi de røg man. Det blev bare overleveret. Nu dør flere mennesker af rygning, end der gjorde i de store krige. Faktisk afskyr du det. Du ærger dig over at blive solgt med den pakke. Den pakke cigaretter. Det er en pakke løgne. Rygningen er nu simpelthen noget, du plejede at gøre. Du er fri for den beslutning, som du traf for længe siden. Det føles så godt at være fri. Fri for smerten. Fri for bekymringen. Fri for at tænke på, hvad det gør ved din krop og have dårlig samvittighed. Du vil huske, at der altid er noget bedre at gøre, end at tage en giftig cigaret. Nu hvor du er stoppet med at ryge for altid, kan du udfylde den tid, du plejede at bruge på at forgifte dig selv, som du vil. Fyld den op med sjov, interessante ting, oplevelser, ting, der gør dig glad. Fordi det er dig, der har kontrollen. Disse opløsninger læres nu i det bevidste og underbevidste sind. Så du ikke længere accepterer forgiftningen af dig selv. Du vender dig væk fra tobak i enhver form. Du er fri. Trangen er væk. Du er fri. Du kan frit køre hjem efter arbejde uden smøger. Det er lige meget, hvad det er, du beskæftiger dig med. Så er du fri. Du behøver ikke cigaretter. I dag er din specielle dag. Det kan være lige så vigtigt som hver fødselsdag eller jubilæum. Det er den dag, du endelig tog kontrollen tilbage for altid. Nu har du kontrollen. Det var det, du virkelig ønskede. Du er i kontrol og afskyr det faktum, at cigaretter nogensinde har kontrolleret dig. Du har det godt med at vide, at uanset hvad der sker, er du i kontrol. Fordi der altid er noget bedre at gøre, end at forgifte dig selv med cigaretter. Rygning er ikke længere forbundet med noget i dit liv. Alle disse gamle selvdestruktive forbindelser er brudt fuldstændig op. Alle de ting, du plejede at gøre, mens du røg, går nu bedre med helbredet, uden forlegenhed, bekymringer og frustrationer ved cigaretter. Hvis du nu ser tv eller besøger venner, eller bare kigger din telefon, så nyder du ikke at skulle bekymre dig om cigaretter. Det er jo beskidte. Beskidte. Og de gjorde dig syg. Nu går alt bedre med sundhed og tillid, som du finder ved en ikke-ryger. Fri for bekymring og frustrationer. Rygningen er noget, du plejede at gøre. Du er nu fri. Fordi der altid er noget bedre at gøre end at ryge. På en eller anden måde vidste du, at du en dag vil holde op. Lykønskning, du gjorde det. I dag og resten af dine dage er du fri. Du besluttede at holde op af din egen grunde. Du har gjort en stor handel. Du har byttet noget, du ikke ønsker, for noget, der er uundværligt. Uvurderligt og uundværligt. Og der er ingen penge, der kan tilføje endnu en dag
time eller minut til dit liv? Hvor mange mennesker ønsker, at de kunne bytte noget for at få mere tid? Et længere liv. Ikke alene har du byttet rygningen for noget dyrebart. Mere tid. Et længere liv. Det vil være et liv af høj kvalitet. Dit liv er fyldt med mere tid, flere penge, mere selvrespekt. Dit nye liv er fyldt med mere selvtillid og energi. Hvis du ikke har dit helbred, så har du virkelig ikke noget. Du har byttet noget, du ikke vil have for noget, du ønsker. Mere tid til at opfylde alt det, du gerne vil. Og du har bedre helbred at nyde hvert eneste minut. Rygningen er noget, du plejede at gøre. Nu er der altid noget bedre at gøre end at ryge. Der er ingen måde, hvorpå du nogensinde ville gå tilbage til den gamle måde. Rygningen betyder smerte, så du har simpelthen handlet det væk. Uanset hvad der sker i dit liv, håndterer du det uden cigaretter. Du nægter simpelthen stadig at ryge. Uanset hvad der sker, er der altid noget bedre at gøre end at ryge. Det vil du altid huske. Der er altid noget bedre end at ryge. Det gør dig fri og holder dig fri for evigt. At tage en tår vand er bedre. At have et stykke tyggegummi er bedre. At gøre noget er bedre end at ryge, fordi du har kontrollen. Du håndterer situationerne i dit liv effektivt. Du har nu kontrol over din krop, og vil ikke længere putte gift i den. Du vender simpelthen ryggen til al den gift. Din krop vil belønne dig med sundhed. Dit sind vil belønne dig ved at tænke mere klart. Røgen er ryddet. Følelsesmæssigt vil du føle dig bedre, fordi du er fri. Fri for al den bekymring og stress ved at ryge. Rygningen er simpelthen noget, du plejede at gøre. Du byttede det væk for noget uvurderligt. Liv, sundhed, selvtillid og ro i sindet. Tillykke. Du er nu en ikke-ryger, og du vil være en ikke-ryger resten af dit liv. Og når du er sammen med andre, der ryger, vil det kun få dig til at føle dig stolt. Stolt over at vide, at du nu er i kontrol. Selvom du måske har lidt ondt af dem. Når du er sammen med andre, der ryger, vil ilden og røgen ikke påvirke dig på nogen måde. Fordi du er i stand til at nyde selskab med andre, der ryger. Og det vil altid få dig til at føle vidunderligt indvendigt og udvendigt. Ved at vide, at du er tilbage i kontrol. Du er fri for at blive sparket rundt af et cigaretfirma, der er ligeglad med dig. Du er stolt af at ikke ryge. Og du vil være ikke ryger resten af dit lange liv. Fra dette øjeblik er du en ikke-ryger. Du har aldrig haft det bedre, og du kommer til at føle dig bedre endnu. Endnu bedre tilpas, da dine lunger fortsætter med at blive sundere og sundere, fordi at du er sluppet af med al tobaksgiften. Du er igennem giften, du er igennem lugten. Der er en del af dig, der altid har ønsket at være fri og i kontrol. Du har virkelig altid hadet det, fordi det stinker, og det gør dig syg. Du har besluttet dig. Du nægter at ryge.
når som helst eller noget som helst sted, under nogen som helst omstændigheder. Når du tænker på cigaretter, ved du, at du aldrig mere vil begå en fejl. Aldrig mere. Aldrig mere. Fordi du har givet slip. Hvis du af en eller anden grund overhovedet i dit liv tror, at du måske vil have en cigaret, er alt hvad du skal gøre, at tage en dejlig, dyb indånding helt ned i maven. Og når du slipper den ud, skal du sige til dig selv, der er altid noget bedre at gøre end at ryge. Og lad dig selv have den her følelse af at være i kontrol. Lad os gøre det lige nu. Tag en dyb indånding. Og når du slipper det ud, og sig til dig selv, der er ikke noget. Der er altid noget bedre at gøre end at ryge. Og læg mærke til, hvor godt det føles at være fri fra den gamle, ubehagelige vane. Du er fri. Det er dig, der har kontrollen. Læg mærke til alle de her dejlige respons, du vil få fra kroppen af jer de næste mange uger her fremover. Du vil få luft. Du vil være fri for bekymringer. Dit liv vil afspejle dit sande jeg, fyldt med glæde, oplevelser. Du må godt begynde at gøre dig klar til at vågne op lige så stille, og tillykke med at være ikke ryger.